Velkommen til endnu en udgave af Halvrummet, som er 3.dk og Brøndby Lyds ugentlige taktiske og analytiske værksted. Øh, og øh, værkstedet, det er hjemme hos dig, Kasper Pedersbæk, i dit øh, kontor, fyldt med fodboldbøger og trøjer osv. Og Velkommen tilbage. Ja, tak skal du have. Du har fået kigget på nogle øh, spændende ting til den her uge. Er det ikke rigtigt? Vi har lavet en lille menu, en, øh, vi kan kalde det for en form for øh, ja, menukort på lokal pizzerier. Så i stedet for en øh, pizza med skænke, så har vi lavet øh, en, øh, en lille menu til i dag med, med lidt fra det har vi i hvert fald og øh, grund til at vi kan lave de her programmer, ugentlige programmer af øh, halvrummet Det kan vi fordi vi har nogle gode partnere som støtter os. Øh, den ene partner jeg skal have øh, nævne i dag, det er øh, Formatbiograf, dem nævner jeg jo hver uge. Øh, men i den her uge så har vi lidt et øh, special offer øh, til jer der lytter med eller ser med på øh, YouTube, fordi der er øh, den 4. april kl. 21 er der forpremiere på den film, der hedder Underverden 2. Um, kan, du huske den, Kasper? Edan? Det er med, der hvad hedder Salim. Ja, rigtigt. Um, Thor, den er, er forpremiere uh, på i formatbiograf den 4. april, og uh, hvis man gerne vil ind og se den på forpremiere i formatbiograf i Ballerup, så kan man altså få uh, 20% rabat hvis man husker at skrive 3 point i rabatfeltet inde på øh, hjemmesiden. Når det gælder kun online, skal jeg måske huske at sige, så, øh, så hop ind på Biograf hjemmeside og book øh, billetter til forpremieren på det. 3.dk i rabatfeltet, så er der øh, 20% rabat. Den anden partner, jeg vil nævne i dag, det er faktisk øh, jer, kære lytter og seere. Det er jer, der er med øh, i 3 points venner vi også med til at bidrage til, at uh, vi kan lave så mange programmer, som vi gør. Blandt andet det her halvrummet. Hvis du ikke er medlem, så kan du melde dig til inde på 3.dk uh, og støtte med et, uh, et månedligt beløb alt fra uh, 19,64 kr. om måneden op til 64 kr. om måneden eller med et årligt beløb. Det kan du læse mere om på hjemmesiden. Nu skal vi i gang med det der uh, menukort, uh, Kasper, hvis vi uh, starter. Så øh, men, øh, hvad kan man pizza medban Jamen det er jo øh, det er jo lidt sådan hvor man man ikke rigtig helt ved hvad man øh, hvad man vil have på pizzaen. Øh, og så tager går med det sikre valg to gange pepperoni. Ja, okay, men så lad os starte med øh, med to gange pepperoni. nej, øh, fordi vi har, du har forberedt lidt snak om midtbanen i dag, fordi det har fyldt meget siden den her øh, FC Nordsjælland kamp. Ja, og jeg synes også med rette at man selvfølgelig altså generelt nordsjælland som vi også vender tilbage til, øh, var jo på mange punkter noget man også skal lære af. Øhm, men det er jo den her sammensætning hvor øh, hvor hvor Bell og Greve, øh, det er jo det som, som vi, man må have en mente, øh, når vi også når vi også taler øh, præstationerne generelt på holdet. Det er ikke kun nu øh, med, hvad hedder Greve og Joe Bell på mit benen det er jo den her form for fodbold, som Jesper Sørensen, han, han er i gang med at indføre i Brøndby, øh, og som jeg kan håbe, at ligesom er et, et, bærende element, så det ikke kun er en, en, en enkelt træner, der kører med det, men som man ligesom får en, en, et blueprint, der bliver i klubben frem for, at det, det fra, fra, træner til træner. Øh, men det, som, som, man skal have mente, det, det er jo, at der er en anden risiko på bolden, end, end, vi oplevede tidligere. Øh, det sætter nogle andre krav til spillerne, det sætter nogle andre øh, Øh, ja, risikoholdt op imod gevinsterne, gevinsterne bliver større, men risikoen bliver tilsvarende også større øh, og der må man bare sige, at øh, med Bæl og Greve, jamen det er en anden form for, øh, for, for boldspillere, du har på banen, end du har den her rolle, som Rado havde under Nils Frederiksen, hvor han jamen, jamen, i, i grove træk, øh, han skulle ikke forholde sig til så meget i opspillet, øh, andet end han skulle søge dybt i banen og så kunne han jo så derfra øh, slå de her gennembrudsbolde, og ellers skulle han bare ligge og patruljere som sådan en anden vagthund Bag, hvad hedder det, rummet foran, foran stopperne. Øhm, og der er det jo sådan, at med den fodboldfilosofi, som, som vi ser nu her, så kan man så at sige, at nogen vil kalde det, sige, Åh, er det naivt at spille mod Nordsjælland? Men, men så summa må at det vi så der, det var et, et, et udslag af, af, en, af, to spillere, som manglede nogle muligheder frem af banen. Øh, og det er ikke et forsvar for de to, fordi øh, for de havde ved Gud også fejl, Øh, og, og alle husker jo Joe Bells, øh, jeg tror, forfærdelig indledning på kampen, som et eller andet sted sætter en mental præg på ham. Øh, og det blev bare oppe bak derfra. Øh, og det blev for lidt af det, som vi ønsker at se for de to. Altså, det øh, Bell fik brugt 20 minutter på at turde vende op i banen næste gang nærmest. Øh, og Greve kom jo slet ikke ind i det her, hvor han får drevet bolden frem med banen øh, med fødderne. Så det, det, det var ikke. Det var en god kamp øh, for de to. Men. Det, altså er, det, er, det, noget, som, som, gør dig bekymret på den lange bane, eller, eller er, du, er du rimelig tryg ved at holde fast i det her? Eller fik vi afsløret nogle svagheder ved den her duo, som, som, som du, du, tænker lidt over? Altså, her nu er der jo de spillere, der er. der er jo ikke, vi, vi, kan jo ikke bringe andre spillere ind lige nu. men det er et, hvad jeg vil kalde et fokuspunkt, fordi altså, alt andet lige græve af en omskolet spiller til, til den position. Bell vil måske i virkeligheden trives bedst med en spiller, som var en my mere bolderoberne, og som var en, en, my mere disciplineret, og kunne give ham friheden til at, at, i virkeligheden være hvad skal vi sige, den dybe playmaker, men uden at være den samme defensive styrke, som, man vil se hos en, en, normal sekser. Og det er jo lidt et eller andet sted, altså ideelt så render der jo en rundt øh, lige nu her, mens vi snakker sammen. Øh, godt nok er der pause inde i parken, i landskampen, men, men en Christian Nørgaard er jo netop illustrationen på den her type spiller på den plads, der både kan forsvare og spille frem af banen. Øh, og der må jeg bare sige, Brøndby har nogle, altså, jeg vil ikke sige udfordringer, men nogle punkter, som Jesper Sørensen skal adressere, fordi han skal enten, skal han have øh, skolet øh, Bell, øh, tror jeg mest er, fordi jeg tvivler på, at Greve vil, vil i virkeligheden være der, hvor man fik bedst øh, brug af hans egenskaber, men til at være mere disciplineret, øh, og også øh, presse ham lidt, hvis man kan sige det sådan, til at han ikke, når han får de her kampe, som indledning mod Nordsjælland i høj grad, når Brøndby havde de der efterfølgende 20 minutter, selvfølgelig er det godt at spille Nordsjælland-hold, men, men det er også i høj grad, fordi Bælle han ikke tør vende op øh, i banen med bolden, men laver de her lige bipassninger retur af banen, som gør, at Brøndby aldrig nogensinde får flyttet spillet, og ender med at, øh, at tulle rundt med bolden i, eget, øh, egne bagrej bagerste kæder, og så får Nordsjælland bare mulighed for at sætte maksimalt tryk på. Øh, og det må man bare sige, det udfordrede Brøndby godt nok, øh, og det var selvfølgelig også især fordi, at Bell han ikke formåede at få, få flyttet spillet øh, frem derfra. Men der er jo mange, der har, øh, der har efterspurgt Daniel Vass op på, øh, på midtbanen, og det vil jo så selvfølgelig være på bekostning af enten Mathias Greve eller øh, Joe Bell, og så Mathias Greve har spillet her i 2023, så bliver det næppe ham. Der, der bliver sat af hvad siger du til den øh, hovedpine for det, det må det jo være også for Jesper Sørensen tænker jeg jeg tænker at en kamp som øh, hvor du er øh, hvor modstanderen ikke på samme måde øh, lægger så meget ligesom tryk centralt øh, offensivt, hvor man måske har en modstander der stiller sig lidt længere tilbage og afventer så tror jeg altså kunne det ganske givet også fungere fint, fordi hvad han er en, han, altså, han afspiller centralt midtbanen, det er jo ikke nyt for ham det der vil være nyt for ham, det vil være, hvis han skulle have det defensive overordnede ansvar. Vaz har ikke spillet sekser mange gange i sin karriere. Han har ikke skolet sekser. det ville være en Altså, det ville jo være to spillere, som i virkeligheden gerne ville helst være den forreste af de to dybe midtbanespillere, hvis det ikke er meningen at sætte sådan uh -huh. op. og, og det er ikke i sig selv, fordi det partout så er negativt, men det vil bare ikke, jeg tror godt, man kan risikere at rende ind i de samme risici, i forhold til det her rum foran forsvaret. Så det er, ikke, det er ikke det, man adresserer ved det. Det skulle i så fald være nogle andre punkter i forhold til øh, playmaking enskaberne hos VAS øh, længere frem af banen. Øh, og på det punkt, der har jeg ikke bekymringer ved VAS overhovedet. Øh, altså, Han er jo iskold på bolden, og det er jo også noget af det, der har, har gjort ham. Så øh, de gode kampe på højre bakke, men mere om det senere. Ja, øh, var det her, så altså den her Nordsjælland-kamp. Øh... Måske lidt et, et, et wake-up call i forhold til, hvad der skal til for de her midtbanespillere, når vi møder de allerbedste hold. Det kommer vi jo til nu, fordi vi fik nu skudt os med i top 6, i forhold til at, at, at det så jo rigtig fint ud i nogle af de andre kampe. Men nu mødte vi bare et hold, hvor vi på midtbanen blev maksimalt udfordret det var det var et uh, wake up call for uh, for hele holdet uh, og ikke kun Jesper Sørensen uh, eller til uh, de to midtbanespillere også for Jesper Sørensen. Uh, det var ligesom meget et wake up call for at uh, det der også haltede, det var at når Brøndby som jeg sagde for nævnt uh, skulle forsøge at flytte bolden fremad, så var uh, synes jeg med rette man kunne også være efter uh, Vallis uh, Kvidsgården og Fjen, uh, som skal være de her tre midtbanespillere som skal søge uh, både uh, horisontalt og også vertikalt Øh, skal de søge nogle andre positioner frem, for det var godt nok ikke nemt for, og det var ikke bare at bælge og grave det var ikke nemt for nogen i bagkæden at finde nogen frem af banen, øh, og det blev for meget nogle enkelte tilfælde af, hvor øh, Omo han fik den i op øh, som som anden target man, men igen så var problemet, at det var for øh, langt fra Nordsjællands mål, det var for, for tilfældigt, og øh, man må også bare sande, at ud over, øh, ud over, den her mulighed, som, som Kvistgården får lidt, lidt tilfældigt med den her bold over Nakalo i starten, så er det jo ikke noget, Brøndby har held med at finde, hverken Kvistgården, eller... Altså, Vallis var jo... Altså hans, altså, hans største bedrift i kampen, det var ikke at få et kort øh, efter den der takling nummer to, hvor han skulle have haft det gule kort nummer to. Ja, øh, hvis vi så, øh, som, du, øh, som du sagde før, så øh, zoomer lidt ind på den her højre bak, og Daniel Vester har spillet derude fordi en af de ting, som også er blevet nævnt, når vi har talt om, okay, I skal være så op og spille på bakken, så har det måske lige så meget været for at få Sebastian Sibulonsen i spil på den her øh, højre bakke. Men ja. hvorfor er det, at du synes, at han han passer godt til den her øh, højre bakke? Altså, der er, jeg, vil, jeg vil så sige, at det, det er sådan et både-og-spørgsmål, øh, eller der er et ja-nej-svar, et, et, det, det lyder lidt kryptisk, men jeg skal nok uddybe det, øh, Nej, vil jeg sige til det, hvis man spiller ham, som man har spillet øh, mod øh, i høj grad mod øh, FC Midtjylland, i høj grad mod øh, FCN, øh, hvor han hvor ligger han, meget ude på siden, hvor han ligger meget på siden. Det er ikke, altså, fordi han er ikke, han tager nogle gange nogle risikable beslutninger defensivt, og det er ikke, det er ikke, altså, det er ikke der hvor han er 100 i sin styrke. Hans styrke, hvis han spiller høj bakken, er frem af banen. Det er jo ikke, fordi manden ikke kan forsvare. Han er jo en udmærket bak. Han har også spillet bak i både hvad er det, Celta Vigo, Valencia, på landsholdet osv. Men, men Brøndby får ikke, det, det, er ligesom om, du får ikke nok ud af det. Du sætter ham ikke nok i scenen, der hvor han er bedst. Det vil sige, du, du fratager ham hans offensive kvaliteter, eller i hvert fald mulighed for at, at, at bruge dem endnu bedre. Og samtidig får du definitivt en bak, som er, hvad skal vi kalde det, øh, ikke øh, above average. Altså han er ikke, han er ikke Altså han er ikke bedre end, end, end måske en Zebulon, som vil være defensivt. Og så er det, jeg godt kan forstå, at folk tænker, hvorfor er det så hvad spiller ud på bakke? Hvorfor er det ikke, vi skal ham frem på midtbanen? Fordelen, og det er jo så ja, øh, hvad hedder svaret til, til det ene af spørgsmålet, øh, det er når han spiller den her bak, men får lov til at gå ind i banen. For når han gør det, jamen, så står Brøndby med tre midtbanespillere inde centralt. Det giver for det første Mathias Greve noget frihed til at skubbe lidt frem i banen. Han kan, han kan være lidt mere fleksibel i sin valg. Han behøver ikke at have for øje, at han skal være med til at, at beskytte, øh, eller i hvert fald tilbyde sig som mulighed ned defensivt. Øh, nummer to ting er, det giver også Joe Bell en marker derinde at spille op med. Og, og det, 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 gør, det, gør, altså, det gør Joe Bell bedre, og det gør, at Vask kommer i scenen, og det gør, at Brøndby nummerisk stadigvæk er i overtal inde centralt på midtbanen, og ikke at trække efter ned på samme måde, som man vil nu siger, være tvunget til, hvis man vil være numerisk enten i overtal, eller i hvert fald, hvis du møder et hold, der har tre 3 midtbanespillere, skal have ham med ned for at, ligesom at ja, nu siger uden udmanøvrere modstanderen med, altså i hvert fald komme en til en i antallet af spillere. Og, og, hvad, når du ser øh, de kampe, hvor Brøndby all round, nu siger, har været bedst, men hvor, hvor det her kombinationsspil har været bedst, Jamen, så er det, når, når vas har været inde i banen og finde det her, apropos det halvrum, hvor han nu er ja, Jeg skulle lige til at sige, at nu skal vi simpelthen have det der i spil. Ja, jamen, men det er, når vas kommer ind i, den, i det rum på banen, når Hedlund, eller Kvistgården for skyld, øh, har haft det brede øh, siderum helt ude, altså på kanten. vas han er klart farligst, hvis man kan sige det sådan, mest bidragende offensivt, når han kan komme ind i det der, fordi han, han kan godt han kan finde løsningerne, han, han har roen på bolden, han er iskold, og han er også teknisk dygtig, han er jo en fremragende spiller, øh, og han, han, han kan jo utrolig mange ting, og på den måde kan man sige, der er jo altid en, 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 en mønt øh, med to sider, øh, eller der er to sider af en mønt, hedder det, det er det, jeg prøver at sige, og, og med vas jamen, det er det, jeg siger, og med vas på bakken, så man siger, det her det er gevinsten, hvis du bruger ham sådan, men at hvis ikke du bruger ham sådan, så jeg mister det lidt øh, effekten, og så synes jeg lidt, at det er sådan at smide perler for svin. Okay. Øh, og, og så kan man sige, i virkeligheden, jamen, at, at det er det også der faktisk, at vi øh, gør Bell mere sårbar i det, i, i forhold til at man, man mister det her overtagende centralt. Øh, det, det, det kan i hvert fald være en, en forklaring af det. Vassi har jo været lidt smule, eller lidt smule, han har været kritiseret her i de senere kampe. Øhm, kan, du, kan du prøve sådan at øhm, måske perspektivere lidt i forhold til, til det han bidrager med til det her hold, med i forhold til afleveringer, noget i forhold til at synes jeg synes alligevel, altså hver gang vi scorer et mål så han er han alligevel altid involveret på en eller anden måde ikke? Øh, to ting det ene er ambitioner øh, ambitioner på bolden, Vas han, øh, jeg tror dårligt der skal meget til i hvert fald før du ser Vas i en situation hvor han øh, fuldstændig i blinde clear en bold øh, og, og altså ikke tænke over det. Han, øh, hans ambitioner om bolden er, er store. Det sætter også sin, øh, sin krav til, til hans medspillere, fordi det er klart, giver de ham ikke øh, mulighederne for at, at aftage bolden, jamen, så er det jo klart, står han og hvad skal vi sige holder på bolden, eller i hvert fald i stedet for bare hovedløst og køle den fremad, jamen, så kan det komme til at se dummere ud, fordi der lige pludselig ikke er nogen muligheder. Øhm, så, så en del af det, det vil jeg sige, det, det er, hvor meget ambitioner på bolden han har. Øh, nummer to ting, det vil jeg sige, det er nok også vores forventninger. Øh, fordi at hjemvendt landsholdsspiller, øh, Brøndby-dreng, øh, efter, øh, nu ved jeg ikke hvad, 12-13 år i udlandet, altså, i, no, i nogle klubber, som de færreste danske spillere øh, runder, jamen, så er det måske i virkeligheden der, hvor man siger, hvad, hvad, er det, vi, hvad er det, vi skal forvente? Og det er jo svært, fodbold er jo øh, kliché, men det er jo 11 spillere, og det er emmer væk svært for en enkelt mand at være den der, det er, ikke, det er jo ikke FIFA på Playstation, her. det er jo ikke sådan bas, dribler alle, eller lav den her aflevering, tryk på firkanten og lav den her vinderaflevering. Og det er virkeligheden der, hvor man siger, at det, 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 er jo fordi, vi har nogle forventninger, tror jeg. Fordi jeg synes isoleret set har Vas ikke været dårlig. Han har virkelig, altså han har jo været super bidragende offensivt. Der, hvor det måske står i øjnene, det er nogle gange, når han lidt når han langt defensivt, og det er det, jeg siger du vinder noget, du taber noget, og en af de kalkulerede risici, der er ved, ved at have vaske på bakken, det er, at du ikke får den her tonstaklende øh, klassiske baktype, som bare lukker til siderum og øh, altså bliver derude, men du får en mere øh, satsende spiller, og det er igen altså, det er, en, er man villig til at tage en risiko eller ej, så er det jo så afhængigt, om man har ham på banen eller ej. Nu synes jeg, at øh, fordi vi står her, det er landskampspause, og vi kan ikke rigtig tale øh, op mod en kommende kamp. Jeg er I hvert fald ikke en, der, der sådan kommer lige om lidt. Øh, så lad os lige se lidt tilbage, for nu har vi jo øh, et øh, stadigvæk begrænset øh, data-grundlag, men trods alt fem kampe med Jesper Sørensen i spidsen for det her Brøndby-hold. Hvad mm. hva, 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 tager du med fra de her første fem kampe øh, under Jesper Altså, jeg tager to ting med. Vi kan skille det op i to ting. Vi skal op i, hvis man kan sige det sådan, data, og vi kan skille det op i, i helt almindelig video fodboldanalyse, som jeg jo bruger fatlig meget tid på at sidde og, og glo på. Og så kan vi kombinere det til sidst, og se, hvor det er, vi ligesom lander. Hvis vi tager, tager data først, så har det allround i de her fem kampe, det har jo været en helt anden historie end efteråret. Det har været Brøndbyhold, som på mange punkter, man har øget frekvensen af afleveringer til feltet, berøringer i feltet. Man har øget det antal kvalitative skud, som man har, altså helt lavpraktisk expected goals. Altså man kommer i nogle bedre positioner til at afslut, og sådan er det. Man har haft fleste kampe, hvor man har haft øh, flere positionerede angreb, det vil sige, det som man jo, altså, du vil jo populært sagt høre øh, nogen sige, et etableret angreb, ja. altså hvor du sådan bedste hockeyman ligesom skal køre modstanderne rundt og åbne dem op, øh, i stedet for at de her omstillinger. Det er det, er det positive af det, er det ved, ved tallene ved det. Øh, Rent fodboldanalysmæssigt, når man ser spillet på banen, jamen det er jo klart, det, er jo ikke, det har jo ikke været fem perfekte runder, øh, det har jo ikke været, hvor man siger, nu altså nu, nu kommer Brøndby blæsen ind i slutspillet, men jeg kan se, hvad det er, man vil, jeg kan se den her røde tråd i det, Jamen, det er jo meget, altså Jesper har været, Jesper Søns har været meget klar i det, øh, med sin valg, altså det har jo været 4-3-3, Igen, så veksler det jo med spillertyper, men hvis vi ligesom forestiller os, at præmissen hedder 4-3-3, og så kan siderne jo altid veksle lidt afhængig af, hvilke spillere man har, og hvilke situationer på banen det er. Men man, man, det er meget, meget klart, at man vil gerne spille bolden kort op, øh, og jeg vil næsten våge at sige for enhver pris, Øh, Mads Hermansen er blevet en faktor i opspillet. Øh, det skrev jeg også tidligere inde på tre point, og det har han jo selv været ude for nylig her i, jeg tror det var den her uge, tre point også, så havde det en med ham øh, med det. Øh, det er meget tydeligt, vi, vi, vi ser et brøndbehold, som tør at sætte bolden mere på spil. Øh, vi ser også et brøndbehold, som... Øh, når man ikke, øh, når automatismerne, åh, det er sådan forfærdeligt klassisk, Norden. ja, fuldstændig, men, men man, uanset om man kan lide det eller ej, så er fodbold jo et spil, hvor du skal lære, jamen når jeg har bolden her, så er der tre andre, der, der per automatik søger de her rum. De gode hold, og det er, hvis du altså i, i Danmark, jamen, hvis du tager til hold som ligesom Silkeborg, når Silkeborg kan overleve at sælge deres 2-3-4 øh, måske profiler, jamen, så er det jo fordi, at det er så grundtrænet i deres struktur. De ved godt, når Mark Brink ind i han ved godt, når, når han får bolden, så skal han gøre, har han tre muligheder måske, groft sagt, altså i forhold til at søge nogle spillere. Det samme med Nordsjælland. Altså, vi så det jo i den her kamp mod øh, Vilja William mod dem. Det er et hold, som har trænet, i sat på spidsen, men på den samme måde over lang tid, som har automatismen i det, som har rytmen i det, som ved, det her gør han, når jeg gør det her. Når, når jeg går i pres, så behøver jeg ikke holde øje med ham, om ham bag, hvad han er med. Og der må jeg bare sige, der var Nordsjælland-kampen også en, et, synes jeg, uden det skal lyde forkert, men et godt, øh, en god øjenåbner, for at sige, okay, altså ja, Brøndby har været, er på rette vej, men der er også et stykke nu, og der er også nogle spillere, som skal arbejde med nogle ting, og der er også noget kvalitet i truppen, som skal forbedres, eller i hvert fald nogle spillere, som skal udvikles, hvis man skal flytte sig yderligere. Og så har vi lige en sidste, en sidste pizza på menukortet, som vi skal tale om i dag, og det er sådan en, der, der peger fremad, så det er i hvert fald ikke en pizza med ananas, vel? Er du sådan, <laughs> Nej, er? ananas er en sjov. <laughs> det er det ikke, nej. Det er, en af de, det er sådan en, hvad spiser det unge af pizza, ikke? Et eller andet sej pizza. Øhm, fordi hvis vi ser på det her Brøndbyhold, og, og har de tændt en mente, som du lige har talt om her, altså også, hvor er det, man kan, kan, kan skrue på nogle knapper, så det her hold og den her spillestil bliver endnu mere forfinet. Hvor er det, du ser, og hvordan ser du måske det her fremtidens Brøndbyhold? Altså, i, tænker du på i foråret nu her, altså på en kort bane? Nej, måske også på den lidt længere bane, men ja, både de næste 10 kampe, men måske også i næste. sæson. Altså de næste 10 kampe skal bruges til øh, at udvikle holdet. Øh, ja, en plads i Europa, hvis det kan komme dertil, vil være en fed gevinst. Men for mig er det ikke. Jeg gider ikke se 10 kampe, hvor vi spiller på resultatet. Jeg ved godt, det lyder sådan, at man kan også godt spille på resultatet og udvikle holdet. Men sat på spidsen, jeg vil hellere se et brøndbehold, som udvikler den spillestil, som skal være der nu, og som forhåbentlig også skal være der i fremtiden og som vi skal kaste spiller efter, så vi slipper for at se en situation, som øh, vi så sidste år, for et år siden, hvor man hentede Joe Bell, bare som et, et, et aktuelt eksempel, men man bruger det første år på, ikke at spille øh, den type fodbold, som han er bedst til. Hvorfor hentede man ham så? Øh, og der, det er derfor, jeg vil gerne se et brøndby hold nu. Vi skal ikke ud og se minutter til, Rad til Radojevic, Øh, og nej, det er ikke et hate på ham, det er en konstatering af den udvikling, vi, vi skal igennem, der skal man ikke spille minutter til ligegyldige spillere. Vi skal ikke, og, og nej, det er ikke fordi, at de får mange minutter, dem jeg nu nævner, men vi skal ikke spille minutterne til Karl Bjørk, vi skal ikke spille minutterne til de spillere. Jeg, jeg er på nippet til at sige, at vi skal heller ikke spille minutterne til Marko Djokovic, fordi det er også, vi er ved at nå den grænse, hvor man siger, det, det er bare uh, uh, nice on paper, ja uh, yeah, nice og on, uh... Altså, taler vi øh, 10 minutter i slutningen af en kamp? Hvem, det hvem tror er du har mest gevinst af dem? Oskar Svartov eller Karl Bjørk eller Marko altså, Divkovic? Altså, helt grundlæggende vil jeg sige, så er det ikke 5 minutters fodbold i slutningen af en kamp, der udvikler særlig meget. Men skulle jeg død pine vælges, vil sige, så er det ikke de spillere, som skal have minutterne. Det er det ikke i det her forår. Vi er i en situation lige nu, vi, vi ligger på 6. pladsen. Vi ser ind i et slutspil, og siger, ja, kan vi komme op af fint, men det for mig er det alfa og omega at udvikle det her og se på fremtiden frem for det. Og det bringer mig også til at sige, at en spiller som øh, Nati øh, der kommer ned i, i ungdomsrækket der er jo store forventninger til ham. Jamen, jeg synes, nej, han skal jo ikke. Det er jo ikke fordi, øh, den unge mand han skal ind og spille fast fra, fra næste kamp, og jeg spille de næste 10 øh, kampe fuld tid. Men jeg vil da hellere se ham på bænken Jeg vil hellere se ham, der får minutterne. Øh, vi skal ud af det her limbo, som vi holder mange af de her. Øh, Jamen, det er, jo ikke, det, er jo ikke en, det er jo ikke en kritik af dem, som spiller, men det er en kritik af, hvor de er i deres karriere, og hvor at Brøndby har brug for, at de skal være henne. Og der skal vi af med at øh, spille minutter og tid på, øh, på de spillere. Og det er på samme måde så har jeg lidt ondt af, af Christian Kappes, øh, som er fanget i et venstre-bak-limbo, øh, hvor vi ikke rigtig har, øh, måske har vi så efter i, i dag, med øh, Lukas øh, Larsen, øh, som, som kan være en fremtidens backup. Men, men lige nu, der, jeg har ondt af Kavis af, at han bliver holdt varm på venstre bakpladsen, når man tydeligvis, øh, altså det er ikke det, er ikke der, han skal spille i fremtiden. Øh, så der, der skal ske noget oprydning, der skal, der skal være noget iskold øh, kalkyle af, hvem det er, vi hiver med i truppen, hvem det er, vi giver minutter på banen. Ja, det bliver spændende at se, hvordan øh, Jesper og af Staben kommer til at gribe det her an. Nu går vi jo snart ind i næste... 10 kampe. Vi kommer til i næste uge og kigge lidt nærmere på øh, Viborg, forestiller jeg mig. Sidst vi mødte dem, var det en forfærdelig fodboldkamp fra Brøndby's side. Det kan i hvert fald øh, kun blive bedre, men jeg glæder mig til at se, om øh, match det bliver lidt bedre nu, hvor vi øh, vi har en lidt anden tilgang til øh, tingene. Det kommer vi til at kigge nærmere på, og ellers er I som altid velkomne til at skrive en mail til mig på nanasnabel3.dk eller skrive til Kasper på øh, Twitter, eller andre steder og bøde ind med, med emner, som I synes øh, kunne være fede, at vi tog op her i, i halvrummet. Så vil jeg bare sige tak til dig, Kasper. Selv tak. Tak til vores partner Formatbiograf. Husk det der med forpremieren på, øh, på øh, hvad hedder filmen Underverden. Underverden to, 2. Undskyld, at vi sidder og optakler en kvart over 10. Jeg kan, <laughs> ja. ikke, kan ikke hænge sammen mere. Øh, 3 point øh, rabatkode 20 procent. Og tak til jer, der er med i tre points for I er også med til at gøre, at øh, vi kan lave så meget indhold om Brøndby, som vi gør. Og nu tilbage til landskampen, mm. og øh, godnat. Tak til jer, der har lyttet med. Tak til jer, der har set med. Held rummet tilbage i næste uge. Vi ses.